Velkommen til Fodbold med Attitude. I dag skal det handle om omklædningsrum. Tidligere var de hermetisk lukket for omverdenen, men ofte og ofte får vi lov at kigge med i det forjættede land. I lørdags var vi med i Brøndshøjs omklædningsrum og til taktikmøde sammen med cheftræner Bo Henriksen, som også er med os i dag. Eller. Bo, tillykke med Søren i lørdags. Hvordan kan det være, at Brøndshøj klarer sig så godt? Der er jo mange grunde til det, men som udgangspunkt tror jeg jo, at det er, fordi vi har et godt fodboldhold. Altså det er jo svært at vinde fodboldkamp uden at spillerne gør det fantastisk, ikke? Og det gør det i øjeblikket. Det er ikke på grund af træneren? Nej, absolut ikke. Altså, nu skal vi jo igen sætte tingene i perspektiver, ikke? Og i sidste ende, jeg kan sgu ikke sparke den ind mere. Det følte jeg kun for nogle år siden, men spillerne har gjort det, og de skal have æren for det. Allan, jeg ved ikke, om du kan huske, vi så Brendan Rodgers i Liverpools omklædningsrum komme med en pep talk før første kamp i Premier League. Jeg synes lige, vi skal se, hvordan Bo Henriksen han gjorde det i lørdags. Ja. Solhedsmands tildrækning, de kommer altså også til at vinde. Ikke noget med at undervurdere eller noget som helst. Det er bonger, ydmyghed og hårdt arbejde, drenge. Så har du 3 point. Gør det efter en gang, dreng! Nu går du ud og gør det her fag! Nu går du ud og arbejder, det er godt! Vi er ydmyg! Vi vil vinde en fodboldkamp! Er vi der? Følg din drøm, og det bliver virkelig! Følg din hjert, og det viser styrke! I dag, der vil du vinde! Er vi der? Ja! 1, 2, 3! Vi er der! Kom her! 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 Når de har modspar, alt hvad de laver ned fra, lop dem til at spille den ud. Lop dem til at spille den ud. De må gerne få den ud, så skal vi bare presse på, så bliver vi fejl med, og så kører vi bare på. Prøv at høre, ved du hvad det drejer sig om det, dreng? Det drejer sig kun om én ting, det er vi tålmodige. Tålmodige, og vi er tålmodige. Vi skal bare være opmærksomme på, at vi skal ikke stresse. Der er ingen grund til at stresse, også med bolden. Når vi har den, spille. Lad være med at stresse for at lave den afgørende hver eneste gang. Lad være med at stresse for det. Bare gå ind og spille, når vi har den op. Spil den rundt. Vi skal nok få muligheder. Alle indlæg over første mand, så skruer vi. Flere gør det bare lige med at gå ind. Kom i bakke! Ja, det var altså et indblik i, hvordan tingene foregår i Brøndshøjs omklædningsrum, og vi var også til sidst her med i pausen. Og Allan, hvad siger du til sådan et indblik i trænerverdenen? Jamen, jeg er meget, meget, meget imponeret. Det er jo virkelig, det virker som om, han får sat de her spillere fantastisk godt op, og det er jo, lige før man spørger, hvad han er på, men altså, det er jo virkelig den der gode gammeldags pep-talk, som jeg tror egentlig mange spillere sætter pris på, og den bliver jo eksekveret med stor stil. Er du selv blevet inspireret af nogle trænere, eller er det bare sådan, du er i omklædningsrummet? Jeg tror, jeg har lavet min egen stil. Jeg har ikke set nogen, der er så mærkelig som det der. Vel, nu er det jo meget specielt at se det. Jeg har aldrig set det før. Og man kan godt lide, at jeg får lidt gås ud, men samtidig får jeg en eller anden tanke om, hvem fan er ham der. Ikke? Altså, fordi det er jo sådan lidt mærkeligt at rende rundt der, ikke? Som halvvoksen mand, ikke? Og skæve sig lidt åndssvagt. Men på den anden side, så tør jeg at vise, hvem fanden jeg er. Ikke? Og det tror jeg egentlig, at folk sætter pris. Jeg tror i hvert fald, at spillerne sætter pris på det, for ellers tror jeg, at jeg hørte, at det måske skulle gøre det anderledes. Og Allan, det er vel netop også derfor, vi efterspørger at komme med i de omklædningsrum. Det får vi se sådan nogle scener her. Hvordan tror du, det vil se ud, for eksempel nede i omklædningsrummet hos FCK? Ja, men jeg tror, at Jakob også godt kan uddele en ordentlig pep-talk. Jeg synes også, han har i det. Jeg er sådan lidt mere spændt på, hvordan Kasper Hjulmand står dernede, hvor jeg tror, det er lidt mere akademisk. Selvfølgelig får de også lige den der opsang til sidst, ikke? Men på den måde er der jo stor forskel på træner, og det er jo det, der er så interessant i at få et indblik i. Og jeg tror, Bo har ret. Jeg tror, at spillerne har godt af det her. Altså, det er adrenalin skal op at køre, og vi skal ud og levere, ikke? Så og det sørger han sig for. Bo, da du selv spillede, der havde du blandt andet Jan Mølby som træner over i Kidderminster. Hvordan var han i omklædningsrummet? Altså, det kan man fra... Det er ikke modsat, vil jeg sige. Altså, det er jo igen det, man tager nogle forskellige ting fra
fra forskellige mennesker, ikke? Men altså, første gang jeg spillede under ham i Kidderminster, første taktikmøde, ikke? Der kommer han ind, ikke? Og så sætter han sådan en holdopstilling op, og så siger han til mig, eller til os alle sammen derinde, ikke? Og så siger han, go out and die on the pitch. Og så går han. Og så tænker jeg, hvor fanden skal han hen, tænker jeg, ikke? Altså, han må sgu da fortælle os, hvordan vi skal spille fodbold. Han må fortælle os lidt om, at nu skal I spille det op, eller et eller andet, ikke? Så går jeg ind på den store kontor, det er Mølbys kontor, og så siger jeg til ham, hvad er du forestillet dig? Du er nødt til at fortælle dem, hvordan vi skal spille, ellers får jeg aldrig bolden, siger jeg. Så siger han, bro, det er ligegyldigt, de forstår det ikke alligevel. Og det var hans kommentar til det, ikke? Altså, det var selvfølgelig også, det var jo på den 3-4 bestræk i England, ikke? Så det er godt, at de ikke har forstået det, ikke? Men altså, det blev ikke nemmere for mig, vel, fordi de sparkede bare endnu længere væk, ikke? Og endnu højere op, ikke? Og der er vi jo forskellige, altså, vi er jo forskellige som træner, ikke? Og Mølbys tilgang til det i min verden var jo lidt mærkelig, ikke? Jeg synes, han er et fantastisk inspirerende menneske, men lige nøjagtigt det der var måske ikke det fikseste, det synes jeg jo, men sådan er vi jo forskellige. Og apropos, hvordan man lægger op til taktikken, så var vi jo også med en time før kampstart i lørdag, så se dit taktikmøde, det synes jeg lige, vi skal se.